Vi har sammenfattet 10 gode råd til dig om, hvordan du får det mest optimale ud af dit besøg i Medo Solcenter. Få din vejledning om den optimale solarietid på vores hudtypetabel. Fjern make-up og smykker. Husk at komme smykkerne i lommen, så du ikke glemmer dem. Rengør liggepladen med vores bakteriedræbende sun cleaner, inden du tager solariet i brug. Benyt UVA-briller, som kan købes i salgsautomaten eller via online shoppen på vores website. Brug ikke faktorcreme i solariet. Tryk derefter på start. Hvis du ikke trykker på start i solariet, tænder solariet automatisk efter blot 3 minutter. Hvis du bevæger dig lidt undervejs i solariet, undgår du hvide pletter på både ryggen og ballerne. Rengør liggepladen efter endt brug med vores bakteriedræbende sun cleaner. Benyt en god fugtighedscreme, når behandlingen er færdig. Husk alle dine personlige ejendele, punkt, ur, smykker og mobil, inden du forlader kabinen. Mange tak for din tid. Vi glæder os til at se dig i dit lokale Medo Solcenter.